Vi har arbejdet i sådan lidt forskellige spor i forhold til planlægningen. Der har været en masse logistik, der skulle hænge sammen. Der har været en masse planlægning i forhold til, hvordan vi skulle få fundraiset alle de her penge og få samlet arbejdskraft nok omkring festivalen, og sådan, så vi faktisk kunne afvikle alt det, som vi gik og drømte om. Og så er der selvfølgelig programmet, det helt centrale for hele festivalen, at vi finder de her artister, der skal være med. Vi har nogle 30 samarbejdspartnere i Grønland, herunder for eksempel Nationalmuseet, Nuuk Kunstmuseum, EPI har været med, og Gimmick og en masse forskellige organisationer, foreninger, aktører, som har hjulpet os med at stykke det her program sammen.
Det vi har gjort eller har forsøgt at gøre i ret høj grad, er for eksempel alt det program, der skulle foregå på Nuuk Kunstmuseum, har vi sagt yes. Hvad synes I er spændende? Hvad synes I er interessant? Hvad synes I er relevant? Hvordan får vi repræsenteret Grønland på bedste vis i det her projekt? Hvordan får vi repræsenteret Norden også? Og hvor er det, vi kan finde nogle spændende møder? Og hvilke kunstnere synes I, at der skal med på den her festival? Og den samtale har jo været i gang. Startede jo allerede efter Nuuk Nordisk 2015 nærmest. Og vi tog rigtig sat fart på det, da vi startede som projektleder i 2016. Så det har været enormt dialogbaseret. Vi har gjort, hvad vi kunne for egentlig også fra festivalens side, og tænke, okay, jamen det er faktisk ikke os, der er interessant at spørge om, eller det er ikke os, der har nogle interessante meninger om grønlandsk kunst og kultur eller nordisk kunst og kultur. Det er faktisk dem, der sidder derude og gør det. Og det er helt vildt spændende sådan at lægge program på den der måde, fordi vi slipper ret meget kontrol. Og vi gør det op til publikum og op til kunst- og kulturinstitutionerne. Og også rigtig meget til artisterne selv. Alle, der er kommet for at være med, har deltaget på en præmis omkring, at når man kommer til Nuuk Nordisk, så skal man være med til at skabe noget. Man skal være med til at udveksle og snakke sammen, sådan så at når alle rejser og alle går hjem efter den her festival, så har man noget med i rygsækken, som man ikke havde før. Så ved man noget nyt, eller har prøvet noget nyt. Og det er de alle sammen sagt ja til. Det vil de gerne være med til. Det har været helt vildt at se dem samlet, og se dem faktisk møde hinanden, fordi nu har vi også brugt et år, hvor man har siddet og e-mailet og ringet og været sådan, ja, og I kommer, og vi skal lave alt muligt sjovt, ikke? Men der er en enorm nysgerrighed ude både internationalt og ude fra Norden i Grønland. Der er en kæmpe sådan udforskerlyst, hvor folk har lyst til sådan, okay, hvad er det, der sker i Grønland? Hvad er det, de laver deroppe? Hvem er det? Hvad er det, de har gang i? Og den nysgerrighed ser vi også, eller ser jeg i hvert fald rigtig meget hos grønlandske kunstnere. Man har helt vildt meget lyst til at dele, og lyst til at bidrage, og lyst til også at indvige udefra kommende i det, vi laver heroppe. Og det der møde er super spændende. Det er super interessant, fordi man kan faktisk ikke rigtig regne ud, hvad det er, man får ud af det. Man kan ikke rigtig regne med, at yes, så når I har arbejdet sammen i 3 dage, så ligger der et eller andet færdigt produkt, som I kan gøre, hvad I har lyst til med. Men man har faktisk været sådan, okay, jamen, tænk nu, hvis der faktisk ikke var noget, man havde lyst til at lave sammen. Tænk nu, hvis man mødte hinanden og var sådan, nå, okay, vi skulle måske ikke lave noget sammen alligevel. Altså det er jo også en risiko,
som vi synes er super spændende at tage. Men det har vist sig, at alle de møder, vi har faciliteret, der er der sket noget. Der er der kommet noget nyt. Der er opstået nye samarbejder, nye kunstneriske samarbejder på Nuuk Nordisk. Kunstnere, der har mødt hinanden for første gang og tænkt, det her, det skal vi fortsætte med. Vi vil rigtig gerne også udfordre publikum og sige, hov, det her, det havde jeg egentlig ikke troet, jeg nogensinde skulle gå ind og se på. Men det gør jeg, fordi jeg er på festival nu. Og hold da op, mand. Der blev min verden lige væltet, eller det troede jeg ikke, man kunne med teater, eller sådan noget musik har jeg aldrig hørt før, ikke? Jeg overhørte en samtale i Nysivik efter en af koncerterne, hvor der var en mand, der sagde sådan, nu ved jeg virkelig, hvad for en type koncerter jeg skal gå på. Det her, det var virkelig fedt. Og så tænkte jeg bare, yes! Så det lykkedes. Maren Nielsen. Suutaroppi Maren. Sapangar uyam. Umimma qiviyuin sana. Taamak uyam. Iverut. Uyaqqat. Uyammillu. Iverutillu. Uyaqqat kuyataatalu nuul uyaraa. Nammin silisakka. Tustamaam nammin suliarusaq. Nammin tamaavi suliarivakka. Suu. Kusangartu pilussuusarpula. Ila nammin ilusitlaamakkuа. Narasee soorlu. Alutornaqa. Suuttunillerusarpigi. Tas assigin ajarpu iverutil taavalu uyammillu tajartaa aam aaju tallisaalaart iverutil tunninerusarpak annam taa uku aam pisiarineqartoruissuusaq assigin nuannarineqaq Beate Jensen. Beate suutaroppi. Jullingajalerma jullerpaluttut. Makkua sanasartakkak pilluaqqussutinguit sapangaaqqanik mersortarpakka sapangaaqqamikisut atorlugit tamarma sapangaaraappu. Uku alipap sana qalipattagai aama mersortarpak sapangaaqqati. Tasqangalun allutaasarput takkua. Appi kuyorpaalungor tassa empäälinassaariakku tas taamatu mersortalarnikuun. Alutorna sapannersuulluuta allatula. Iya. Taa ukukingulliup alla inissiakkat taak aallartippak. Suliarana ajoraluarakkisatus aallartippa. Onko tiskalaallisuullu yaariikkat aap tassiingitsu iluksi. Iya. Tas isumoqartineqartarpu sorli inusuttuaqqamuuna. Taorluuna immaatus apersortitussama ukkua. Tas qanoqattama soorluku tan imaattorput soorl inersimanerusum ukkua apersortitussana. Tassilissiartuartorpu. Iya. Apeqqutaa ilaanni apersortitus angajaasartoruissu ila tamam apeqqutaasarpu. Taats nuilarmiuliortarpunga аллартитсериарлунга нуисарпак биумагаангати писисут намассаллуу нуисарпак аам писариулаартукасиуппут аама ап тасса соорл ааюна атуалертуссамут аак инерсимасумут такиссутсит ассигиингиаартамарми
Specielle fine qalluttaalersmassu taama. Appi. Kalallisorpaalluimma taamaalillut. Suliaqat. Akuuffigisarpat. Ia. Nuannarasorussua. Aamma amerlippu sanaassakka. Pisisullu. Ia. Suusaalaqanersumangi taama. Ilaana. Tästä. Ilmaluuniartarpium kalallisuutta. Soorluuna malunnarsiartorqa. Appi. Appi. Ia. Tässä ingerlalluartoruussuup nalunangila aamma tamakkua imaattuliortisartut nuilarmiuliortisart aperisaralluarp allan sanasarnersunga аммерисарнерлунга ималуунни наами уа тааккуа сапангаа нуилармиуттаавалу маккуа кисииссулиарерусуннеруак аллану пиффиссаққингила. Noget vi ikke forventede var, at vi skulle være så mange mennesker centralt i festivalen til at lave det. Vi har haft en koordinator på alle vores workshops og skoleworkshops. Vi har haft en studentermedhjælper på kommunikationssiden. Vi har haft en medarbejder, der udelukkende sad og arbejdede med hoteller og få sørget for, at alle havde en seng at sove i og sådan nogle. Og det, at vi skulle bruge, eller at det viste sig, at vi havde brug for så mange mennesker, der hjalp os på den side, det havde vi ikke helt forventet. Så der måtte vi også sådan omjustere i vores budget og sådan indrette arbejdet på en anden måde. Og det har været helt enormt givende, fordi vi har fået samlet en truppe af mennesker omkring os. Både altså vores samarbejdspartnere, men virkelig også dem, vi har sådan projektansat til at lave Nuuk Nordisk, som totalt har givet alt, hvad de kunne. Blod, sved og tårer. Altså, det har været en helt vild rejse med dem her. Suuteqarpinuna. Tässä makkuamersukkassigiingitsut taskit aningaasiveeqqat yammiskuuaqqat assigiingitsut Tas qangalili suliaqasarta. qangaruissuarli soqarninngormali sammilernikkuuara tamakkuninga suliaqarneq nuannareqigakku Tas takusinnaava amiunerup. Amiunerup ua suliaqasartakkakka aap taamaappoq Tas puisi ami aap алланимми аммини сулиақартарпит уумасуаллаамиини naami natsaama suliaqasarpakka tamarmik suliakka amernu tunganeru uusi amian tungapput такутиссулаакки суутеқарнер aamakkuatas takusinnaavasit aamakkusoortaaskit nannu amiani sinillit aamakkuaamut saaskit assigiingitsut soorlu aama unnasaq укиорсиут ha укиорсиут ukiorsiut aap aamakkua assigiingittut yammiskuuaqqat kappoqusit imaattut isarussapuui mobiilillu soorlumakku horparisit nutsanut tamakkua suliaqasarpakka qalu piffissama tuutigisarpit suliaq naami imatorsuungila piffissaqar tassami soqaarninngorumi piffissaqartoruissuangoruma aliikkutaqasarpakka aaliangersimasumik imaat anguniagaqarniajorpugut nuannaralugi suliaqasarakkit tas pisiaatillattaaruajortarputa taamaali foreninngitsinni katersuukkaangatta ilaajuaannarpuk En anden ting, som har været, faktisk har været en kæmpe stor udfordring, som man ikke taler ret meget om heroppe, synes jeg.
når du har en festival af den her størrelse, når du skal have så mange koncerter og teaterstykker og udstillinger og alt muligt til at gå op, så er der behov for en hel masse teknik. Og teknisk udstyr, lamper, højtalere, mikrofoner, men virkelig også teknikere. Vi havde 8 nordiske teknikere. Vi brugte stort set alt, hvad man kunne trække på i Nuuk. Og så fandt vi simpelthen 8 teknikere ude i Norden, som kom til Nuuk og hjalp os med at lave lydprøver og styre lys og tænde konfettikanoner og alt muligt. Og det har også været sådan sjovt at lave en nordisk møde i teknikken også. Og det var helt uventet, men virkelig, virkelig fedt. Ja.